Jeg har en stjernebillede der til sidst, og så har jeg masser af... Er der bruger også med, eller er der bare... Og så har jeg det sjove der, det er rigtig godt der. Så sender jeg dem alle sammen til vores køkken. Ja, så kan jeg sætter dem bare på det. Næste på banen er Ronny Hansen fra Faxe med Sasha som en 4-årig border collie, der er med til sit første DM i ret. Den anden side kommer også af i nyhedsprogram. Helle Christensen med Louis holder sig klar. Så har vi set Lene med Nimbus. Meget frisk i dag. Men I har jo et rigtig dejligt samarbejde. Og ja, I får desværre 2 ommer i dag, og det vi i øvrigt har kigget på har været meget smukt ting. Jeg synes, I har et dejligt frisk samarbejde, og det kører bare derudad. Dejligt at se. Ligner det andet mig, eller har han gjort det bedre? Ja, og det var godt.